Jeg tror, vi har en tendens til at skamme os lidt for meget som mennesker. Og jeg synes, det er interessant at se, hvad der sker, når vi bringer al den skam, vi har i os, frem i lyset. Fordi min overbevisning er, at så forsvinder den faktisk helt af sig selv.